Sådan der. Bare sådan helt op. Jeg kan ikke se det helt. Nå. Den er sådan helt orange. Ja. Men det kan være, at vi skal have noget mere kover i sammen. Ja, Det bliver mere lys Skal end jeg før. ryste, kan du gå over til kover? Jeg tænker, ja. Men fra stranden, det var mørkt, så nu det bliver lidt lysere, ikke? Se? Ja, det bliver lysere. Ikke? Men Det ja, ændrer farve. Ja. Jeg tror bare ikke, det er nok. Hvad er det mere, du rysten? Jeg ryster koveren, ja. Så det er mere, det lyser mere. Det meste farve, ikke? Men burde vi tage proppen i? Det må vi jo faktisk ikke. Ja, det var ikke så godt. Jeg tror, det lugter herinde. Ja, Måske. så må vi Eller tage gas. det hen til... Lille stinkskabet. Nå, vi putter lidt mere kover i, ikke? Jo. Nå. Den har sådan en krogagtig farve, bare. Jo. Det vil jeg egentlig i hvert fald. Men det kan være forkert. Men den er jo ikke gennemsigtig, ligesom. Jeg vil sige, den er lidt med sådan en krogagtig farve. Det synes det ja. Det lyder meget rigtigt. Bare skrive farve, kroger. Og nu har vi været over i stinkskabet, og nu ryster vi den med noget ekstra kover i, ikke? Så ryster vi den lige sådan. Okay. Ja. Ja, det Det bliver ligesom olivenolie. Det vil blive grøn. Ligesom olivenolie, ikke? Jo, ja. Ja, det lige et par minutter mere. Så vi kan sige, at det her var en Så har den der. rød, orange-rød. Så bliver det, så nu bliver det turkisligt. Ja, ej. Ej, Det er sådan helt turkisagtigt. Man kan se partiklerne, eller kover ligger helt nederst i bunden. Ja. Ej, hvor er den pæn. væske. ej, det er så pænt. Men ja. Hvad havde den farve? Farve i, er det? Jo, det er der. Jo, det er. Okay. Du må ikke lige tage et billede af det.